den skal sejles lige til grænsen af, hvad den kan tåle, så tror jeg, at den kan slå de fleste af de rekorder, der er herhjemme. Der er ikke nogen tvivl for mig om, at de første mange måneder, båden er ude at sejle, der kommer dem, som er ombord, til at sejle med et smil, som går fra øre til øre. Og det er faktisk det, jeg forventer mig af båden, udover selvfølgelig, at den kan trække nye folk til sejlsport osv. Men jeg tror, at med den båd, der vil man få den der glæde, eller få de der øjeblikke, hvor man bare er ved at flække af grin, dem vil man få tilbage i sejlsport. Og det tror jeg, det øjeblik, at der er mange af os, der har mange. Nu kommer det, og jeg kan ikke vente. Spirit in the sky, it's where I'm gonna go when I die, when I die and the name of... Når man har med både at gøre som trimaran, carbon 3, så er sejlene noget anderledes end sådan middle of the road de sejl, vi normalt laver, fordi vindvinklerne er simpelthen så spidse i forhold til de fleste andre både, fordi man får aldrig en relativ vind, som er længere tilbage end 55 grader. Det er jo meget usædvanligt. Typiske kølbåde, som man kender, de ligger sig og spiller, fordi den relative vind, den kommer bagfra. Og det kommer man aldrig til med trimaran her. Og det stiller selvfølgelig store krav til sejldesignerne, som skal være i stand til at aflæse de her forudsigelsesprogrammer på hvilke vindhastigheder, hvilke vindvinkler vi kommer til at sejle på. Og sådan helt kendetegnet, så er profilerne på de her sejl, de er væsentligt fladere, end man ser på typisk en kølbåd. Den kommer på et fantastisk tidspunkt, kan man sige, fordi der vil i kraft af America's Cup, sejladserne i flerskovsbåde jo være forøget fokus på flerskovsbåde. Nu kommer der så en ultimativ båd i Danmark på 40 fod, og America's Cup ligger og sejler i 45 fods båd i indledende sejladser, så den ligger et spændende, spændende sted. Og så tror jeg faktisk, den er så hurtig, så den er nødt til at spære øjnene op på folk, der kommer så. Den vil tiltrække sig noget opmærksomhed, også for folk, som går og tænker en lille smule længere frem, eventuelt på America's Cup. Men jeg tror også, at den vil være med til at tiltrække folk til sejlsport, som måske ikke vil have kastet sig over sejlsport, men som bliver fascineret dels af hastigheden, også af teknologien og udseendet. Jeg tror, det har mange aspekter. Klart, carbon 3 alene gør jo ikke alle de her ting, men den er dælme med til at skubbe tingene i den retning, og tror også til at trække folk til sejlsport, som ikke havde beskæftiget sig med sejlsport, så det er kærkommet. Ja, nu skal man jo passe lidt på, hvor højt man melder den op, men jeg er helt sikker på, at findes kimen herhjemme til en mulig America's Cup-deltagelse, så vil det her være med til at skubbe til processen, fordi med carbon 3, jamen der bliver det jo tydeligt, at know-howen omkring bygning, design, bygning af rig, bygning af sejl og det og sejlbåden, jamen det har vi. Det er råstof, det er råmateriale, det findes i Danmark. Der skal mere til end det, men vi har sådan de basale elementer. Så går der nogen derude og lurer på det og interesseres for det, så tror jeg godt, det her kan være med til at skubbe folk ud over kanten. Klart, den kan ikke gøre det helt selv, men den kommer på det rigtige tidspunkt, det er der ingen tvivl om. Carbon 3, den skal sejles lige til grænsen af, hvad den kan tåle. Så tror jeg, den kan slå de fleste af de rekorder, der er herhjemme. Men det er ikke noget, sådan en båd bare gør ved, at man sætter den i vand. Så skal man være knivskarp til at sejle den. Og der skal gå et halvt eller et helt år, så tror jeg, den er klar til. Det er ikke noget, man gør bare ved at sætte en båd i vand. Uanset hvor overlegen det måtte være i forhold til andre både, der er derude, så vil det ikke ske bare ved, at man søsætter en båd. Jeg synes, vi skal også have en lille smule respekt for dem, som har drevet flerskovs sejladser hjemme, end Jens Korning for eksempel, og Gert Frederiksen, og ikke mindst Erik Filsø, som har skubbet på det her hjemme. Og de vil da sikkert være derude og udfordre den her, og heldigvis, kan man sige, fordi hvis det var så nemt bare at søsætte den, så fik vi jo aldrig potentialet ud af den. Der er ingen tvivl om, at den skal sejles helt til grænsen, så bliver den ikke rar her med at gøre. Kommer de danske... Nu skal jeg lige høre Gram Hansen. Undskyld.
Ja, det er rigtigt. Jes og Rasmus, de har lige købt Filsøs Extreme 40. Og det tror jeg egentlig er smart af både Jes og Rasmus at begynde at deltage i det circuit. Fordi det er der masse folk samlet, som har interesse i at komme videre frem mod America's Cup. Så de har faktisk behov for at være der. Plus at de har formentlig også behov for at komme ud og grine. Jeg godt undrer mig lidt over, hvorfor Erik Filsø sælger den lige netop nu, hvor Tukos Carbon 3 kommer ud. Så er der en lille smule med, at han er begyndt at ryste på hånden, eller hvad?